Det er hårdt arbejde. De er bygget i MDF og så bemalet med akryl bagefter. Ideen var at lave en blanding mellem et maleri og en skulptur, så det bliver en slags sproglige malerier, der fortæller en historie. Jeg føler, at jeg ud fra mit kunstneriske arbejde står i forlængelse af konceptkunsten, i og med, at ideen og de bagvedliggende tanker spiller en stor rolle for det færdige værk. Men jeg har et meget større sådan materielle commitment end de klassiske konceptkunstnere. Det vil sige, at jeg interesserer mig for sådan noget, der er så forbudt som form og farver og humor og andre forbudte følelser i deres regi. Så på den måde er jeg et bastard af den klassiske konceptkunst. En af idéerne med serien her, The Graphic Journal, er at lave en uendelig serie, der til sidst skulle kunne fungere som et slags opslagsværk over visuelle strategier. Så der er alt fra den romantiske novelle fra 30'erne til broderier i bedstemors stil, til klassisk konceptkunst i John Baldessari-stil. The Graphic Journal opererer også med sådan et overdrive af betydning. Det stikker i alle mulige retninger og kan betyde alt muligt, så man til sidst får sådan en nedsmeltning i hovedet og selv må trække sig tilbage. Så det er sådan en maksimalistisk strategi. Less is less.